Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Fortnite. I dag der har vi Syga med, og vi skal spille Fly Explosive, som vi har prøvet en enkelt gang. Var tæt på at vinde, men Syga var lort, og jeg var lort, så... Yes. Ja. Yeah. Men den her gang, så vil vi vinde, og vi vil vinde stort. Vi vil dab on them haters. Okay, hvor lander vi? Hvor er der rockets? Pleasant Park. Pleasant Park. Der er sgu da mange, der kommer til at lande der. Så bliver det dejligt. Det bliver dejligt, eksplosionsfuldt, rigtig lækkert. At dræbe nogle andre mennesker med min rocket launcher. Nej. Yes. Okay. Men til jer, der ikke ved, hvad den her game mode involverer, så er det simpelt. Alt eksplosivt. Plus granater selvfølgelig. Det er også eksplosivt. Men stinkbombs er der også. Det er jo sådan set også. Så er der selvfølgelig også healing og shield. Men så er der også jetpacks igen. Og ellers så er det det. Der er ikke andre våben. Rocket launcher. Og så... Det er også eksplosivt. Grenade launcher. Hvad hedder den nu den sidste? Den har jeg allerede glemt med navn. Jeg har faktisk glemt navnet på den, ja. Hvad hedder den sidste? Den kæmpe store rocket launcher. Jeg ved ikke, hvad den største hedder. Den selvstyrende. Whatever. Yes. Og Portafort er her også. I tilfælde af, at du får 40 raketter kastet imod dig. Så, hvilket man gør ret tit. Og det gør man tit i den her game mode, fordi sådan er det jo bare. For der er 40.000 mennesker. Yes. Og der er ikke noget limit på, hvor mange rockets du kan bære på, så det er jo fantastisk. Der er eksplosioner for evigt og altid. Forever and ever. Jeg fandt en jetpack. Jeg fandt ikke noget. Det er fordi, du ikke fortjener noget. Nå, okay, jeg er ikke worthy til noget. Nej. Ja. Det er lige præcis det, du ikke er. Så hvordan kan det være, der ikke er landet nogen her? Fordi de er bange for mig. De så mig. De så dig, og så var de bare... Nope. Nah, fam. Nej, tak du. Jeg takker nej, tak. Ja. Yeah. Ja. Det skal der også være plads til. Nej. Nej, okay. Nej. Rolig. Nej. I have healed. Ja, det har jeg ikke. Jeg har... Det bedste er, at det er en Portafort. Der er virkelig ikke landet nogen her. Der er ikke landet nogen. Okay. Jamen, GG. Vi har Pleasant Park for os selv. GG PvP. GG PvP er en server, der er lukket. Ja. Yeah. Nice. Okay, for, der er faktisk mennesker. Nogen, der er landet. Skyld! Jamen, jeg flanker dem der bare så. Oh boy. Uh-oh, jeg er død. Nej, det gør du ikke, det der. Don't die on me, papa. Hey. Sådan der. Og hvem er... Der er selvfølgelig finisher han der. Yeah. Helvede, mand. Hvorfor er folk så livet? Pheromane, by the way. Pheromane, by the way, yes. Hvordan ramte det mig? Men, okay. GG. Vi tager en rundt til. Nej, det er sjovt. Nå, hvor lander vi? Hvor lander vi denne her gang? Tomatby. Tomatby, det var faktisk også lige det, jeg tænkte på. Yes. Fordi, altså, hvis der er nogen, der skyder efter os, så offrer vi dem bare en pizza. Hvad? Vi offrer dem en pizza, eller en tomat, eller et eller andet, hvis der er nogen, der skyder efter os. Men skal vi ikke dræbe den og få deres loot? Hvad de ikke ved er, mens de æder vores pizza, så skyder vi dem. Brutal. Men der findes jo ikke pizza. Oh no. Det er en stor pizza-restaurant. Nu synes jeg lige, du skal styre dig. Men der har været nogen, der spiste alle pizzaerne før os, for jeg kan ikke finde nogen pizza. Der er en isbil. Hvem kan ikke lide is? Mig. Ej, stop.
Nå, der er mennesker. Og de skal dø. Jeg dræbte ham. Der er en, der hedder Fireflox. Nede i chatten, jeg tror det var dig, der fik. Fireflyox. Nå, men jeg dræbte ellers også en, hvis du kiggede. Det ved jeg godt, det så også lige efter. Åh, oh, den dårligste her har faktisk fået det. XD. Oh boy. Jeg synes Syke, han er 8, han siger jeg lort. Det er du også. Nej, nej, nej. No, I'm not. What's not plus one? Okay. Der er granatkaster over det hele her. Det kan jeg ikke bruge til noget. Jeg vil også gerne have en rocket launcher. Der var endnu en granatkaster. Papa, hvor har du gemt alle dine rocket launchers? Jeg har ikke sådan en rocket launcher. Jeg har faktisk engang nu. Jamen, det er ligesom mit primære våben. Ja, det tror jeg alle sagde i det her game mode. Ja. Jeg har rocket launcher nu, haha. Jamen, så gem nogen til mig. Nej, jeg tager dem alle sammen. Nej, no, you can't do that. Og jeg har fedt, jeg har også fundet en jetpack. Jamen det har jeg. Nå, okay. Hvad skal jeg bruge en jetpack til, når jeg ikke kan forsvare mig selv? Du er dårlig, så er jo lige meget. Oh boy. Yes. Uh-oh. Det er en jetpack. Ej. Giv mig nu noget godt. Jeg har brug for noget materialer, så. Det er Fortnite-guderne, det er tænkt. Nå, det er ham den dårlige. Jamen, han skal ikke have noget godt. Han skal ikke have noget, han bare i det mindste kan måske ramme med. Nej, nej. Nej. Men hvem var det ikke lige, der døde i sidste game? Dig. Jeg døde også, ja. Ja. Ikke se. Det var faktisk mange, der gjorde. Ja, yeah, det var der mange, der gjorde. Faktisk 98, hvis det var en 100 lobby. Quick math. Quick math. Yes. Så han nokkede ham selv ud. Nice. Det er faktisk rimelig godt gået. Det gør han også. Det gør du også tit. Jamen, det skal du lade være med så. Yes. Hvor er zonen hen? Okay, jeg løber på den forkerte vej så. Altså. Der har været nogen her. Men hvor de er henne nu, det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Nej, det gør du ikke, men du skal ligesom være min hund, ikke også? Du skal kunne snifte dem frem. Hvor er de henne, pappa? Tilt XD. Tilt. der er lagt ned til Tilt. Så lad os gå derned. Jamen lad os gå derned, så. Det bliver et eventyr. Du går den forkerte vej. Jeg skal have noget loot. Er det fordi du kan sniffe loot? Ja. Ja, yeah, okay. Eventyrtid, så er vennerne med. Åh ja. Det er en god sang. Nu får vi copyright. Oh, you know. Der er som big boys herover. Åh, big boys. Jamen. Den eneste chance jeg har for at dræbe dem, det er hvis jeg lopper granater derind. Han er heller ikke nogen ude. Var det dig, der loppede granater? Fløj han ikke lige væk? Ja, det var mig. Jo, han er ikke nogen. Lad os bare smadre alle træerne. Jamen okay. Så jeg ved, han gemmer sig op i et. Nej, han er her et sted. I can hear him. Oh no. Hvor er han henne? Er han oppe i det her træ? Garanteret. Er han? Smadrer det! Er han? Nej, han er ikke. Okay. Nej. Han er her. Han er i et af træerne. Han går fra træ til træ. Han skal dø! Han slipper ikke bare lige så nemt. Nå, okay. Han skal simpelthen dø. Han skal dø. Ja, så er det med pickaxe. Åh ja, han er deroppe. Han lander i det her træ. Nok træet. Det gjorde han ikke. Han fløj videre. Han er sydvæst. Okay, han dræbte lige sig selv.
Jamen, det sker selvfølgelig. Hvad? Hvorfor brugte han ikke nogen af sine våben? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke svare dig på det. Okay. Men han offrede sig til os. Han så Syga, den grimme lille ko. Og så blev han bange. Og så blev han bange, og så mistede han faktisk kontrollen over hans jetpack og faldt ned og døde. Yes. Og det sker jo selvfølgelig. Prøv lige at se, hvor grim han er. Prøv lige. Ja, det der, det er smukt. Men det ville også ske for mig, hvis jeg engang fandt ham. Hvad? Catch it. Du skal ikke have. Vi skal en ved en. En ved en beach ball? Yes. Nej, en ved en playground. Oh no. Oh yes. Foxy mod fans Fortnite. Oh boy. Det bliver garanteret den næste. Yes. Mod sykker er lødt. Fortæv. Yes. Så til jer, der ikke ved det, og jer, der ser så langt med, det er der forhåbentlig nogen, der gør. Okay, der, jeg kan se i statistikken, der er nogen få, der gør. Inde på min Discord-server, hvis I er elite-rank, så kan I komme ind og være med i den nye serie, Foxy mod fans. Så kan I udfordre mig i hvilket som helst spil. Så husk selvfølgelig at like den her video, og join min Discord-server. Sørg for, at du kan komme med en gang, selvfølgelig. Og så kan I jo enten ydmyge mig, eller blive totalt destrueret. Altså, det er jo enten eller. Så ja, det skal jo nok blive spændende. Papa, han er i hvert fald klar til at 1v1 mig. Ja. I Fortnite. Og der er et helt hold herovre. Et helt hold? Jeg er interesseret. Jeg tror, det er fake default skins. Det ene er en default, det anden er en... Kan jeg få sådan et sted, jeg var lidt langt væk fra dig? Okay, der. Er du klar til jer? Det ved ikke, jeg er her. Det er from above. Han er mega low, ham der. I forskellen. Hvorfor kan jeg ikke ramme ham? Jeg ramte ham. Nice. Hun er one shot. I'm coming. Rocket ridede jeg lige. Hvad? Min missil var usynlig. Hun og nu bliver mig. Du finished. Hun dræbte sig selv. Jeg sig. Papa, nej! Ej, hvor er det noget pis det her, mand. Hvad skal der ske? Hvad er det her? Hvorfor finisher folk hinanden? Jeg lå hendes noob leve for helvede. Jeg blamer dig, Xen. Okay. Hvad har du gang i? Hvad havde den gang i, papa? Dårlig. Var det default skin? Nej. Husker jeg det i hvert fald ikke som. Der er en lame. Jeg skal sortere det her. Sådan der. Fantastisk. Jeg skal nok vente dig, fordi zonen kommer. Jamen, jeg er bange for zonen. Det er jeg også. Okay. Så nu bliver jeg nødt til at vinde uden papa, fordi der er nogen, der finisher. Irriterende. Faktisk rimelig irriterende, det burde være imod loven. Men vi skal nok klare den. Og imens, så vil papa underholde mig, mens jeg har fuld koncentration et eller andet tidspunkt. Underholdning. Underholdning, ja. Lige præcis. Det er jeg ikke særlig god med. Er du ikke god til det? Nej. Venstre. Ja, jeg kan egentlig også bare gå efter dem. Hello. XD. Relocating. Skyt. Ser han mig heller ikke, eller hvad sker der? Hot. Ah, men hvad skal der ske? Skal jeg bare sidde her og få alle kills? Lad være med at se mig igen. Jeg går bare efter ham, altså. Ej! Okay. Han byggede en floor. Hvad skal der ske? Hun var ikke helt uvidende om din position med din store raket.
Mm. Okay, det lyder lidt mere fishy, end jeg skulle have det til. Nå, okay. Nej, let's go. Igen. Der var, jeg fik det kill der. Du blev skudt på! Hvad helvede? To liv! Hvad er vi der? To liv! Madogo. Hvad fanden? Nå, det er den der forvirrede noob. I see. Nu skal jeg jo så til gengæld lande på jorden. Oh god damn it. Die! Dræb ham! What? Nice. Carry? Yes. Rigtig meget. Okay. Han var heal. Så jeg kunne godt bruge noget healing. Men det ser ud til, det ikke er en ting. Okay, sådan der. Åh nej. Okay, der er også et loot drop derovre, jeg er meget interesseret i. Det kan være, okay. Du får en chok-chok, hvis du er rigtig heldig. Hvis jeg får en chok-chok, så bliver jeg rigtig glad. Men hvis jeg ikke gør, så bliver papa ked af det. Så dræber jeg dig. Oh no. Yes. Okay. Og den døde så selvfølgelig. Med det samme. Please. Ikke nogen, se mig. Lad være med at se mig. Det er det bare mid drop, og der er et chok-chok i, og så bliver jeg glad. Never mind. Men der var shield. Der kan man se, hvor god du er til at bygge. Ja, ikke også? Oh boy, det her, det får man dræbt! Oh nej. Du dør. Oh god. Rip shield. Jeg må overleve uden at blive ramt. Så skal du bare kunne bygge. Lord, han ramte sig selv. Han er one shot. Eller hun. Oh, de bliver ikke one shot. Det er jeg også. Jamen, du er jo god. Han blev knocket ud. Hvor den anden? Dræbte han sig selv? Du er rigtig her. Jeg tænker sådan set bare, at de er rigtig ringe. Det er rigtigt nok. Nå, jeg offrede min granatkaster. Eller så er det dig, der har ringet. Mere liv. Okay, vil jeg have mere shield? Jeg tror, jeg vil have mere shield. Ja. Okay. Du kunne nå at drikke den og tage din bandage og løbe for 150. Jo, du kunne. Nej, se. Jo. Nej. Ja, hvis du... Jeg har et campfire. Bare rolig, pappa. Du er mod en. Pappa? Der er en tilbage. Nå, der er en tilbage. Okay, ja. Okay, giv. Jamen, det bliver interessant. Jeg skal nok gå under for pres. Og få mig selv dræbt på en eller anden måde. Choke den sidste. Bag ved dig. Er den bag mig? Yes. Han? Hvorfor bygger du rundt om dig? De har jo lige ikke nogen, der kan skyde sig. Bare. Du kan hurtigt nå at blokke dig væk, hvis du sidder med Rockwick. Du kan jo høre den fra 5 millioner afstand af. Boy. Yes. Jeg er ikke interesseret i at høre på dit lort. Min accuracy var på 80. Rigtig nice. Og så er jeg fuld liv. Fantastisk. Where he at, boy? Oh, down there. Åh, 3 double rocket launcher. Bare beat det op. He about to dø. Åh, pis. Åh, hun er god, hende der. Hvad i helvede? Få mig væk fra det her. Hvad? Ramte du hende? Nej, der blev sat en væg lige foran. Faramane. Yes, nu er hun for højt op. Hun er ikke tage skade? Ekstremt god til at bygge. Og hvordan kunne hun ikke tage skade? Ja. Det gjorde jeg lige der. Jamen, hvad skal der ske? Hvorfor kommer jeg imod sådan en tryhard?
Watch out! Oh watch my out, big two. God, man. Hey, boy! Hey! Åh, skønt. Jeg vandt mod en tryhard. Gå tilbage til normal quick play, eller hvad vi skal kalde det. I'm better than you, bitch. Jeg fik 0 kills. Du fik 0 kills, jeg fik 8. Nice. Men tusind tak fordi I så med. Husk at smadre den like-knap. Tryk på abonner og klokken lige ved siden af. Dab på Syga, hvis I nogensinde ser ham. Join Discord. Og så ses vi jo selvfølgelig bare næste gang.